Bam, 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 bam. Her er Mathias 852, og vi vil spille lidt Minecraft igen. Hvad? Magnus? Er du der? Balalala. Au, au, ah! Au. Au, Magnus? Kan du godt lige tage mikrofonen lidt tættere på dig? Sådan der. Vi er i gang med Server Let's Play episode 4. Rigtigt, Magnus? Au, nu stopper du ramme med det der. Tak. Nå. Men, hvad skal vi så lave i dag, Magnus? Okay. Som sagt, så har vi spillet på serveren i så forfærdelig lang tid. I kan skrive i kommentaren, hvad I synes, vi skal lave. Hvad skulle det til, Magnus? Bælle. Yay. Gift. Gifte. Jeg kan lide at blive forgiftet. Ja. Yeah. Fordi det kan jeg. Nå. Men jeg har sagt til dem, hvad vi skulle, om de kunne, eller hvad de ville have, vi skulle lave i kommentaren. Der kan det skrive, det kan de skrive i kommentaren. Og så kan vi kigge på det på et tidspunkt. Ja, jeg vil begynde at optage noget Drakensang, hvis der er nogen, der ved, hvad det er. Whee! Aner det ikke. Det er dig, der spørger. Ja. Yes. Værsgo. Prøv lige 41 her. I'm oppe. Nej. Det ligger ned for enden af den der gang op. Så vil jeg gemme mig nu. Fordi vi skal lege gemmeleg. Jo. Så lav farmen færdig, så får jeg lidt tid til at gemme mig. Det er den her færdig, synes jeg. Så, jeg har gemt mig. Magnus, jeg har også en anden idé til episode 5. Vi skal lege Slender. Nej, det er jeg. Nå ja, vi kan. Og så er der også to som er Slender. Slender har en tvilling. Slenders tvilling. Nej, det synes jeg ikke. Nej, så skal der være nogle andre, som vi skal lege med. Altså ikke på den der måde, men en zombie mand, sådan en har jeg sgu aldrig hørt før. Nej. Nå. Men jeg keder mig. Fordi jeg ikke rigtig har noget at lave på serveren. Ups. Jeg har lyst til. Jamen, jeg er klar. Nej, jeg skal have mad.
Når jeg kommer hjem nu. Forned. Det var mig, der lukkede den. Så du skal ikke bruge dig. Men jeg er ikke klar. Jeg skal først lige have noget ad. Nej, fordi du starter med at gemme dig i starten af episoden. Så nu det er min tur. Næsten færdig, så tør der dig. Så tør dig. Kan du sige, hvad for en biom du er i? Forned! Ej, det mener du ikke seriøst. Ja, det har jeg ligesom fundet ud af. Og hvis man dør, så er man. Og man må ikke tage ens ting. Nej. Er du? Så må jeg sgu bare væk. Det er det sjovt. Næ, det må ikke TVA der til dig. Ja. Et sted. Nej. Jeg mangler luft. Nej. Man kan sgu da også godt være nede i en sø eller sådan noget. Buk. Fedt. For dig i hvert fald. Okay. Ja, Magnus, det giver mig overhovedet ingen mening. You are very bad to English. Peace. Knockback. Eller Magnus, kommer du eller hvad? Så led. Jeg er derved. Jo. Jeg har ikke noget hus.
Nå, det. Nej, der er jeg i hvert fald ikke. Jeg ved, hvor lang tid vi har optaget. Ej. Max 5 eller sådan noget. Jeg er ude i en sandbiom. Biome, så. Eller det er lige før jeg kan starte en koloni her. Det var Rasmus, der har lavet det til mig. Jeg ved ikke hvem. Nej. Jeg skal bare have sagt, at han ikke må rifte. Jo. Mhm. Og Magnus, du er ikke creative eller noget, vel? Eller ikke fly? Hmm. Jeg så også dig, du fløj. Jeg kan se dig. Hej Malte. Okay, nu kan jeg så ikke se dig længere. Giver du op? Ja, så siger jeg det ikke. Jeg siger det, når episoden er slut. Okay? Det er lige 2 minutter. Nej, jeg kan ikke lægge dem op, når det er så langt. Nej, det kunne jeg i hvert fald ikke før. Okay, så stopper jeg bare episoden her, okay? Jo. Next. Jeg stopper episoden her. Her er jeg. Bag dig. Vi ses i YouTube. Bye. Magnus, skal du ikke sige farvel? Vi ses i YouTube. Farvel. Farvel.